Det var en kold, mørk og også en dyster decemberaften, og nissefar havde et problem. Jeg mangler kanel. Der er nisse. Okay, nissefar. Jeg ved lige, hvem der har noget kanel. Godt. Jeg elsker dig, nissefar. Kys min hånd. Darth-nissen ankommer til Claus. Action. Ja, Jeg har et tilbud, du ikke kan afslå. okay, hvad er det? Du skylder kanel til nissefar. Det ved jeg godt. Bare giv mig en udsæt, du ved, jeg går for det. En time mere. Ellers så sender nakkenisserne efter dig. Og det bliver ikke et kønt syn. Nej, ikke dem! Du har nu 59 minutter tilbage. Så kom i gang. Okay, jeg skal nok straffe det. Håber for din egen skyld. Ikke noget. Hej hej. Det var en mørk aften, lidt som før. Bare en time senere. Hedder du Claus? Ja? Claus den nisse? Ja? Du skylder kanel til nissefar. Det ved jeg sgu da godt, det kanel var. Men jeg skal nok få, jeg har det ikke nu. Jeg skal nok få det. Okay, rolig nu. Du får 23 timer, ellers så nakker vi din ko. Scheiße, nicht meine Kuh, nein. Undskyld, nej, ikke min ko. Hej ho, vi nakker jo din ko, for vi er nakkenisserne. Hej ho. 24 minutter og cirka 37 sekunder senere. Du er Rastafari-nissen. Ja, man. Hvorfor du opsøger mig, man? Har du noget kanel? Vent lige lidt. Beklager, man. Jeg har lige rødt det sidste. Men jeg har noget sne. Jamen, jeg skal bruge det brune, det ved jeg jo, mand. Skal du bruge jord? Nej, kanel sgu da. Rolig nu, man. Jeg får noget mere om cirka 12 timer. Okay, så kommer jeg om 11 timer og 59 minutter. Okay, man. Vi ses. Tak, Rastafari-nissen. Du redder min ko. Glad for at kunne hjælpe, man. Skal du have et hit? Nej, ellers tak. Jeg prøver at holde op. Godt for dig, man. Vi ses. 11 timer og 59 minutter senere. Hey, man. Du kom tilbage. Ja, selvfølgelig. Har du mit kanel? Hvilken kanal snakker du om? Den vi snakkede om i går. Hvilken kanal? Den vi snakkede om i går, jo. Ved ikke, hvad du snakker om. Er du skæv? Nej, jeg er sgu da ikke. Altid, man. Altid. Jamen, har du noget kanel? Ja, man. Jeg har lige fået nyt på lager. Det var det, jeg snakkede om, mand. Hallo? Værsgo, man. Det koster en ko. Nej, ikke min ko. Det var det, jeg skulle redde. Special price for you, my friend. 20 kroner. Rastafari-nissen, det var den bedste. Kys min hånd. Undskyld. Jeg tror lige, du var dartnisse. Efter Claus the Nisse havde fået kanel, og lød han det til nissefar. Claus the Nisse og hans ko Dorte levede længe og lykkelig i mange dage. Slut. Kanel. Slut. Så ser vi Franklin.
har et tilbud, du ikke kan afslå. Okay, hvad er det? Du skyder kanel fra kanel. Det ved jeg godt. Bare giv mig nu. Godt! Lad du ikke mærke til det? Du skylder kanel til kanelfar. Nej, jeg sagde, du skyder kanel fra kanel. Ja, Jeg har et tilbud, du ikke kan afslå. okay, hvad er det? Du skyder kanel fra kanel. Jeg kan det her. Jeg kan det. Go! Hej mand, du kom tilbage. Selvfølgelig. Har du med kanal? Hvad kanel snakker du? Ja, den vi snakkede om i går. Hvilken kanel? Ja, den vi snakkede om i går, for fanden. Hvad du snakker om? Yes, go. Jeg er ude af den. Åh, min far, mand. Special price for you, 20 kroner. Rastafari, altså, du er den bedste. Kys min hånd, mand. Nej, nu. Vi skal lige koordinere den her. Ja, den dingler sådan lidt. Nå. Denne film er sponsoreret af Christian Tines Kollegium til børn.